Hej, jeg hedder Sandra Hildedum, og jeg vil gerne præsentere emnet alkoholer inden for kemien. Og det er sådan, at alkoholer det er en gruppe, som betegnes under hydroxyforbindelser. Og der er så to slags hydroxyforbindelser, der er alkoholer og fenoler. Og det der ligesom fælles for de her to, det er, at vi har et H-atom, der erstattes med en OH-gruppe. Og de skiller så ud fra hinanden ved, at vores alkoholer de sidder på et aliphatisk C-kæde, mens fenolerne sidder på en aromatisk C-kæde. Og hvis vi går videre til selve navngivningen af alkoholer, så har vi det, at selve reglen er, at vi tilføjer suffikset OL, altså ol. Og hvis vi tager et eksempel, så har vi metan her, hvor vores H-atom erstattes med en OH-gruppe, og vi får så metanol. Og det samme gælder med metan, som bliver til etanol. Men efter anden C-atom, så er det vigtigt, at man nummererer selve hvor OH-gruppen sidder. Hvis vi for eksempel tager det her eksempel, så sidder vores OH-gruppe på første carbonkæde, og derfor så skal den hedde propan 1-ol. Fordi OH-gruppen sagtens skulle sidde på nummer 2 carbonkæde. Carbonatom. Derfor så vil den hedde propan 2-ol. Og det vil så fortsætte, altså det gælder for både butan, og det vil fortsætte på samme vis. Og hvis vi for eksempel har det her eksempel med, at vi har flere OH-grupper, altså her har vi så et eksempel med 3 OH-grupper, så vil man tilføje selve suffikset tri-ol, fordi der tri, det står for 3. Og på samme vis, hvis vi havde kun 2 OH-grupper siddende, som vi ser her, så vil vi få suffikset diol, fordi de står for 2. Og med hensyn til alkener, så vil man normalt starte med at nummerere fra selve, altså man vil starte med at tælle fra selve dobbeltbindingen, men i tilfælde alkener og alkoholer, så vil man starte fra OH-gruppen, og derfor vil dette stof alkohol hedde prop 2-1-ol, fordi man starter fra venstre side af med nummerering. Og vi har så en inddeling af alkoholer, nemlig man skiller mellem de her 3 slags alkoholer, primære, sekundære og tertiære alkoholer. Og det der ligesom adskiller dem fra hinanden, det er selve antallet af radikaler, som vores carbonatom er bundet til. Og selvfølgelig det er vores OH-gruppe, som sidder på det her carbonatom, så det er derfor det carbonatom man kigger på. Vores primære alkohol har 1 radikal, vores sekundære har 2 radikaler, og vores tertiære alkohol har 3 radikaler bundne. Og så tager vi lige nogle eksempler på, hvordan man ligesom kan identificere det her. Det er, at vi starter med at finde vores OH-gruppe, som sidder på det her carbonatom. Og fordi den sidder på et enkelt radikal, så har vi en primær alkohol at gøre med. Og hvis vi går videre til næste eksempel, så har vi OH-gruppen, som sidder på det her carbonatom, som sidder på 2 radikaler. Og derfor så er det et sekundær alkohol. Og ved sidste eksempel, så har vi vores OH-gruppe, som sidder på dette carbonatom, som har 1, 2 og 3 radikaler. Derfor er det en tertiær alkohol. Og bare sådan en tommelfingerregel, det er, at vi hurtigt kan genkende vores forskellige alkoholer ved at lægge mærke til selve formlen for det. Og det er for eksempel vores OH-gruppe, som sidder på CH2. Det er ligesom en regel, at den sidder på CH2. Og så skal man også vide, at den er endestillet. Primære alkoholer. Og så har vi vores, på sekundær alkohol, så er vores OH-gruppe altid siddende på et CH. Og vores tertiære alkoholer, så er vores OH-gruppe altid siddende på et enkelt C. Og det er selvfølgelig en tommelfingerregel, vi aldrig glemmer. Hvis vi går videre til selve alkoholens fysiske egenskaber, så kan vi hurtigt lægge mærke til, at vi har meget høje kogepunkter. Alkoholerne. De har meget høje kogepunkter i forhold til de karbonhydrider, som de er udledt af. For eksempel med metan, den har et kogepunkt på minus 162 grader, mens metanol er på 65 grader. Og det er jo en ret stor forskel. Og hvis man så skal gå ind og forklare, hvorfor der er så stor forskel, så vil man gå ind og forklare det med de her intermolekylære bindinger, som der er til forskel. Fordi vores karbonhydrider netop har det, der kaldes London-bindinger, mens alkoholerne har det, der kaldes for hydrogenbindinger. Og hydrogenbindinger, det er jo de stærkeste bindinger overhovedet.
altså efter kovalentbindinger, men det er sådan en anden ting, men du ved. De her intermolekylære bindinger, de er selvfølgelig rigtig stærke, fordi, fordi vores H-atom de bindes kun på O, F og N, og det samme gælder for vores alkoholer, så derfor så vil de her jo stærkere vores binding er, jo mere energi er der også brug for ligesom at bryde de her bindinger, og derfor så har vi også et højere kogepunkt for vores alkoholer. Og hvis vi går videre til selve alkoholernes kemiske egenskaber, så er der det, at vi har med det, der kaldes oxidation at gøre. Alkoholer er i sig selv meget forbrændingsvillige, og ved oxidation vil de hurtigt forbrændes til CO2 og H2. Men ved mildere oxidation, så uden at ligesom at ødelægge selve strukturen af de her alkoholer, så kan vi danne for eksempel et eksempel, det er, at vi fra en primær alkohol danner et aldehyd, som ser på det her billede, og ved andet trin, så kan vi oxidere vores aldehyd til vores carboxylsyre. Og ved sekundær alkohol, så oxideres det til en keton. Og det er ligesom en regel, det er bare, hvad der sker med en oxidation af de her forskellige alkoholer. I tilfælde, der kan ikke ske en oxidation af tertiære alkoholer, fordi, altså en mild oxidation i hvert fald, fordi at den har brug for en meget stærkere oxidation for ligesom at bryde dens bindinger. Og det vil bare føre til en fuldstændig oxidation. Og det vil bare ødelægge hele strukturen af den. Hvis vi tager et eksempel på selve oxidation, så har jeg hurtigt skrevet en reaktionsskynder op her. Vi har vores alkohol her, butanol, der oxideres med dikromat, og vi får vores aldehyd på den her side. Og man skal se, det er selvfølgelig en redoxreaktion, som man finder hurtigt ved at følge de her, den her vejledning herover, så afstemmer man hurtigt redoxreaktionen på følgende vis, som jeg har gjort her. Men det er i hvert fald en regel om, at når en primær alkohol oxideres, og vi kan hurtigt se, at det er en primær alkohol netop fordi OH-gruppen sidder på CO2, når en primær alkohol oxideres, så får vi altid et aldehyd. Og når et aldehyd oxideres, så får vi så et carboxylsyre. Og selvfølgelig de her aldehyder og ketoner, der er selvfølgelig rigtig mange ord, men det der er med aldehyder og ketoner i hvert fald, det er, at det er nogle oxoforbindelser. For karakteristisk for dem, altså kendetegnet ved det her, det er, at de har til fælles en dobbeltbinding med en O-atom. Og det har både aldehyder og ketoner. Men til forskel er der så den her med navngivningen, nemlig at aldehyder, de får suffixet al. Det vil sige, hvis vi for eksempel har butanol som alkohol, så vil den ved oxidation blive til et aldehyd, altså butanal. Og ketoner vil så få suffixet on, altså det vil så være propanon for eksempel. Ja. Det er så den her forskel, de har med navngivning, men selvfølgelig så er der det, at aldehyder, de har ikke de er altid endestillet. Fordi den har en dobbeltbind bundet O og hydrogenbind bundet til selve C-atomet, så derfor er den altid endestillet, og derfor har man ikke behov for at nummerere den, altså hvor selve vores oxoforbindelse sidder. Men det har man med ketoner, fordi ketoner altid, skal, for det overhovedet er en keton, så skal den sidde inde i carbonkæden. Og derfor er det vigtigt, at man ligesom nu angiver tallet for, hvor i carbonkæden sidder. Og hvis vi så den sidste, altså oxidering af aldehyd, det fører så til carboxylsyre, og carboxylsyre det er syre, det er i ordet sig selv, og den har, hvis vi kigger lidt på egenskaberne af den, så ved vi, at den i hvert fald har meget høje kogepunkter i forhold til det alkohol, den er udledt af. Og det skyldes igen de her intermolekylære bindinger, fordi at for carboxylsyre gælder det, at vi både har hydrogenbindinger, vi har dipol-dipol-bindinger, og vi har også London-bindinger, så der er rigtig mange intermolekylære bindinger, der er til stede, så selvfølgelig så skal der mere energi til at ligesom at bryde de her bindinger fra hinanden. En anden ting ved carboxylsyrenes egenskaber, det er, at de er blandbare med vand,
men det afhænger selvfølgelig af selve carbonkædens længde. Og så er de typisk svage syre med de der pKs omkring 4-5 stykker. Og det var så alt for min præsentation af alkoholer. Jeg håber, det har været nyttigt.